Kate, jeg kunne ikke. Vi er top rank næsten begge. All I want for Christmas. Ej, jeg mangler 50 kroner for at råd til det huset. Kæft det. Den er på en lidt kolde på dig. Nå, jeg ramte bilen. Christian, du kan bare skride. Ja. Ej, så rammer jeg det ikke engang. Og jeg meget skriver nice free AFK. Ej, jeg grøn han så på krydset. Han står bare på fucking den der lorteboks. Jeg gider ikke lave noget. En fucking retard, mand. Jeg er god, drenge. Wow, en af hack ham der. Nej. Altså bare... Han er bare silver. Jeg tror bare, det er smøf. Nej, han er bare silver. Jo, han har 32 kills. Det er lige meget. Så jeg går med silver. Ja, silver smøf. Kæft for det godt. Ej, hvor er det dumt op der. Ej, hvor det er godt, Jack. Ej, det er forfærdeligt godt, det. Hvordan kunne du få lov til det der?